Dronning Margrethe kastede lørdag eftermiddag glans over udstillingen Preben Hornung, en moderne mester. Her ankommer hun til museet Nivaagaard-samlingen og bliver modtaget af bestyrelsen og museumsdirektør Niels Orth. Preben Hornungs barnebarn Steffi giver dronningen en buket blomster. Dronningen havde ønsket at blive vist rundt af Niels Orth inden den officielle åbning. Imens dronningen blev vist rundt, ankom de mange gæster, som så på kunst i de store sale. Efter den officielle fotografering gik dronningen og Niels Orth til den officielle indvielse med talerne. I dag er vi ekstra stolte for at kunne rette en særlig velkomst til Hendes Majestæt Dronningen, som har vist os den store glæde og ære at deltage i åbningen af vores omfattende særudstilling Preben Hornung, den moderne mester. Ligeledes en stor tak til Dronning Margrethe og Prins Henriks Fond. Atter en gang hjertelig velkommen, og hermed giver jeg ordet til museumsdirektør Lise Kort. Noget andet er så, at den dybere betydning af Hornungs ord først gik op for mig mange år senere, for han malede i høj grad sine billeder på en måde, så de hele tiden giver noget fra sig og viser nye sider af sig selv. Farvestoffet på fladen var alle dage Hornungs hovedanliggende. Han brød sig ikke om, at perspektivet slog hul i billedet. Men Hornungs flader, ikke bare flader, giver mig samtidig en enorm dybde, som man kan fortabe sig i. Fladen ånder således ud og ind, ligesom et levende væsen, og hermed blev Hornungs kunst til natur, ikke det synlige, for han var alle dage abstrakt. Kunsten er hos ham en anden natur. Tilsvarende med farverne. Hornung var koloristisk asket med sort og hvidt som dominerende kolorit. Med sådan det sorte tegn på den hvide grund, ja, så er det en lutret og åndeliggjort verden, han viser os. Og foran mange af hans billeder kan man nemt komme til at tænke på Østens kalligrafi. Men så er sket skal nu heller ikke. Det lille røde monogram, et H i et O, giver et koloristisk svirp til det hele, ligesom de gamle guldrammer, som man holdt så meget af, også giver lød og blød til helheden. En særlig tak går til deres majestæt for at have indvildet i en samtale om Hornung og hans kunst til kataloget. Denne store mødekommelighed overgås kun af den indsigt og det engagement, der lyser ud af deres majestæts udtalelser om Hornung og hans betydning. Begge disse bidrag har gjort udstillingsarrangøren ikke så lidt klogere end kunstner, jeg altid har været vild med, uden rigtig at vide hvorfor. Preben Hornung var jo ikke ekspressionist, og han var heller ikke på nogen som helst måde, om jeg så må sige, abstrakt i den forstand, som han gerne måske ville vise i den klare formperiode, hvor han lavede lange brobilleder og lavede næsten abstrakte billeder. Preben Hornung var først og fremmest en person, som brugte det, han så omkring sig, som observeredes omkring ham som udgangspunkt for sine billeder. At han havde et sidespring med sin abstrakte kunst, som man kan kalde den abstrakt, var i virkeligheden et sidespring, hvis man må sige det sådan. Det var ikke uvæsentligt til den lutring af hans form og hans farve, som han simpelthen kom med. Men det var ikke det, der var hans budskab. Når man ser de første vidunderlige smukke iagttagelser, han har lavet i naturen, for eksempel ude fra Allegade eller andre steder, og små haver, så kan man lige med det samme se, at her er der en mand, som i absolut høj grad er familie med Bouillard og med Bonnard. Det er ikke Hegel, og det er heller ikke Kirchner, og det er heller ikke Emil Nolde, han er i familie med. Det er fransk kunst, han er i familie. Det siger jeg ikke sådan nogen kritik af de andre, jeg siger. Og vi kan gå videre med flere andre, for eksempel Bonnard, som jeg i højeste grad brugte sit, så at sige, interiør som udgangspunkt konen, når hun gik i bad, eller stuen, når de sad og spiste sammen, og hvad der nu var. Det var den der intimiteten, som også Bouillard har, som var i udgangspunkt også for Preben Hornung, da han pludselig en dag har taget nogle billeder, som er en ren tilfældighed,
alle kender jo fra dengang, at det stadig ikke var digitalt, at vi til at begynde med, når man puttede en film i kamera, så var man bange for, at de første billeder ikke var gode nok, så der tog man den bare lige ud i luften. Og så når man er nået til nummer 3 på kamera, så begynder man at være seriøs. Og der får man, når man får hentet billederne hos fotohandleren, der får man alle billederne. Og der var der 2-3 farvegears der, som faktisk var taget bare lige ud i luften. Og det var interiør for hans atelier. Og det blev han så optaget af, at han projekterede det op på væggen og kiggede på det der lidt tilfældigt. Og så tog han og malede faktisk efter det på et stykke lærred. Og det er egentlig begyndelsen til hans atelierbilleder. Og jeg har selv været til stede, da han startede med det første gang. For jeg endte med at blive en slags assistent hos Preben Rune. På et meget tidligt tidspunkt besøgte jeg ham og var både i længere perioder hos ham. Gik ikke på akademiet, som han frarådede mig i allerhøjeste grad. Jeg kan huske endnu et dejligt interview, han havde med en enkær i politikken, der fejrer hans, tror jeg, 3-års fødselsdag, og hun siger, at det er spændende at fejre din 60-års fødselsdag i dag. Og så siger han, du mener min 54-årige fødselsdag. Og så siger hun, hvad mener du, at jeg giver 6 år på akademiet. Thank you.